If the Soviet Union was the land of Niet, Turkey is the land of yes, please, how many do you want? Everything is available in all sizes. I'm given the very room in which Agatha Christie wrote Murder on the Orient Express. Has she any message, perhaps, for a fellow writer? Michael Palin passerer Tyrkiet, her Janitsjar i Istanbul, og fortsætter sin rejse sydpå via Rhodos og Kypern, endnu med engelsk garnison og søndagskriget, på tredje del af sin rejse fra Nordpolen til Sydpolen. Aften her er TV-avisen med nyhedsoversigten. Der blev natten til i dag sat ild på en flygtningelandsby, der netop var færdigbygget i Hornsyl mellem Horsens og Juels Minde. Lejren var endnu ubeboet, men asylsøgere fra det tidligere Jugoslavien skulle være flyttet ind i morgen lørdag. Det gik hårdest ud over administrations- og fællesbarakken, der brændte totalt ned. Ildspåsætterne havde også forsøgt at afbrænde den ene af boligbarakkerne. Dansk Røde Kors arbejder nu på at få ryddet op, så flygtningene ikke skal ind med udsigt til en udbrændt ruin, som det siges. Lejren skal rumme 120 asylsøgere, som man...